Hej Kenan og Mutlu, vi vil godt ønske jer god jul og godt nytår. Jeg skal lige tage dig på. Ja. Vi skal jo til Dubai over nytår en uge eller 6 dage. Det glæder vi os meget til. Vi tager afsted den 27. Og vi håber, I har det godt i Sydtyskland. Og så siger Vi er Karen, meget spændt på det sted, I har fået at bo i. Det virker som om, det er et godt sted. Det virker som om, I har det godt. Jeg synes, det er fantastisk, I har klaret at flytte tilbage igen. Vi kommer helt snart sikkert og besøger jer på et eller andet tidspunkt. wir hoffen, dass ihr eine gute Stelle gefunden habt in Deutschland. Und wir hoffen nicht, dass ihr euer Dänisch alles vergessen habt. Dänisch, ja. Nå ja, men vi savner jer rigtig meget, og det gør vi virkelig. Også jer, Susan og Emre. Vi håber, det kommer en god skole, at der ikke er alt for mange elever i klasserne. Det er noget, man snakker meget om i Danmark i øjeblikket. Ja, klokken den er 10:10, og jeg er rigtig træt. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Vi skal til at arbejde mere næste år. Der er jo også sparetider her i Danmark, som der sikkert også er i Tyskland. Så det bliver lidt spændende. Og jeg har jo haft fødselsdag, og jeg har haft gæster hele weekenden. Det har været rigtig hyggeligt, men også lidt hårdt, fordi Carsten ikke var hjemme noget tid. I går der var jeg i noget kloster, tæt på Rostock for at spille. Du ved, Kenan, jeg spiller. Ja, Mutlu ved det også. I ved, jeg spiller for en tysk klub. Og så har jeg faktisk fået en invitation til at spille næste år i Lübeck, en turnering over 10 dage. Det bliver spændende. Så jeg tror, jeg siger ja, og jeg har sagt ja, og så håber jeg, at Karen kan komme forbi på dagen. Ja. Så det bliver ret spændende. Jeg spiller ikke så godt i Danmark, men jeg spiller meget godt i Tyskland. Jeg skal lige hente et billede af min svigerdatter, min søns kæreste, Mutlu og Kenan. Carsten han vil lige snakke videre. Men det går rigtig godt. Jeg har haft nogle spændende projekter her i efteråret, hvor jeg har undervist 2 gange i social intelligens. Det er jo meget optaget af. Hvis I kender Daniel Goleman og hans bog, gør I det? Det kan godt være, I gør det. Øjeblik, Carsten, nu må lige snakke videre. Ja, Karen håber at få nogle flere foredrag, fordi hun er lidt træt af kun at undervise. Men det er jo selvfølgelig svært, fordi der er jo krise. Es gibt ein Krisis auch hier in Dänemark und die Firmen haben nicht so viel Geld, so sie wollen nicht so verschwenden auf so verschiedene Kursen. So hoffe ich, dass du, Kenan, dass du dich gut fühlst in deinem neuen Job und da kommt Karen mit ihre Pläne. Nej. Det er et billede af Thomas og så hans kæreste. Er hun ikke sød? Hun læser til læge, og hun hedder Mette. Hun er rigtig sød og dygtig. Så det er vi jo meget glade for. Vi håber, det holder. Så nu har de været kærester i over 2 år forløb. Men det var først for et år siden, vi begyndte at se dem lidt. Ja. Karen ist so stolz auf sie, weil sie ist so hübsch und so tüchtig. Sie studiert zum Arzt. Det har hun fået. Du behøver ikke oversætte, det tror jeg godt, det forstår. Nå, men vi slutter nu, men det kan være, at vi sender jer nogle billeder fra Dubai. Og jeg har også lavet en video, det tror jeg har skrevet for en tyrkisk folketingspolitiker, der hedder Özlem Cekic. Eller jeg har været med til at lave en YouTube-video, som skal bruges, hvis der nu der bliver valgt. Det håber vi snart, der gør. Men have det rigtig godt. Du skal lige huske at se en guten Rutsch ins neue Jahr. Guten Rutsch, jamen det var jo længe, Karl. Ja, aber das ist immer schön zu sagen. Ja. Farvel.